Sporvejsmuseet i Skjoldenæsholm på en regnvåd onsdag i starten af marts måned. Der er lukket på museet, og alt under fred og idyl. Men at på trods af det er omkring 20 medarbejdere nu i gang med at klargøre museet til den kommende sæson, der starter søndag den 20. april. På værkstedet har vi jo vores mandag- og onsdagshold. De arbejder på vores nye cafévogn, og de arbejder på projektet med Københavns Sporvejsvogn nummer 100. Arbejdes også på KS-327, men den vender vi tilbage til. En anden af de vogne, der har været under istandsættelse igennem længere tid, står her bag mig. Det er KS-587. Borgierne har været en tur hos Sporvejen i Egea til istandsættelse, og her på Sporvejsmuseet har man selv forestået istandsættelsen af selve vognkassen. Det sidste, der er tilbage, det er, at man er i gang med at male den, og man er stort set færdig. Det eneste, der mangler, er vognnummerne. Og et forsigtigt gæt er, at vognen nok kommer ud at køre som 9-7 i den kommende sæson. Jesper Villadsen fra Sporvejsmuseet fortæller her om arbejdet på KS-327. Vi har fået vognen totalt restaureret i Egea i Tyskland, og der har været nogle problemer med lakken på forænderne. Så det er de i gang med at udbedre. Det var nemmest, at de sendte folk op til os. Så der er tre folk fra Sporvejen i Egea, der arbejder på vognen nu. Vintertiden bruges også til uddannelse. Her er det Per Appelqvist, der lærer at køre sporvogn under kyndig vejledning af kørelærer Jens Christian Rubæk Dahl. Nu har jeg været med til at reparere vognene i de her 2-3 år, jeg har været her. Og det, der går på nu, det er, at jeg skulle kunne afprøve vognene også i live og ud og køre med dem. Og se, om de nu fungerer, det vi har repareret. Okay. Så derfor er jeg nu køreelev